Vi er kommet ud på KUA, hvor vi skal snakke med Monique, som er førsteårsstuderende. Og Monique, hvad synes du om studiet? Det er jo simpelthen det bedste studie, man kan tænke sig. Sammenholdet er fantastisk, og studiet er spændende og varierende og sådan. Så det er et fedt studie. Hvorfor valgte du film- og medievidenskab? Jeg tror, jeg valgte det, fordi at jeg godt kunne tænke mig noget inden for journalistik. Det er jo et eller andet inden for journalistik, men at jeg nok også var ret klar over, at så når det kom til at skulle have en sådan overordnet grundviden og komme ind på journalisthøjskolen, så var den ikke stor nok. Så tænkte jeg, så der er bagvejen, så kan jeg måske komme ind af den på kandidaten måske. Så du drømmer om at blive journalist, og hvorhen har du en idé om det skal være på tv eller radio eller avis? Egentlig så troede jeg, det skulle være på tv, men her for lidt tid siden fandt jeg ud af, at jeg egentlig også meget godt kan lide at skrive. Så jeg er ikke 100% sikker på, hvor, men journalistik synes jeg er spændende. Tak skal du have.